Jeg kunne lige så godt have kaldt den her video, hvordan konverterer vi kunder automatisk på LinkedIn. Det her er mit fulde overblik over, hvordan en automatisering den virker step by step. Det første er, at vi vælger 5.000 til 7.500 leads fra LinkedIn Sales Navigator, og det gør vi helt ned på titel, stor virksomheden, individniveau. Altså, vi kan virkelig gøre det her super hamrende specifikt. Men der skal altså være mellem 5.000 og 7.500 leads, ellers så løber vi tør for leads. Den ene ting. Når de er udvalgt, så igennem automatisering, så sender den en LinkedIn-forbindelsesanmodning. Ud af de 70 opsætninger, jeg har lavet, siden jeg startede i starten af 2025, der er der en gennemsnitlig acceptrate på 50%. Hvis du er en mandlig CEO, så lægger den stort set altid over 60%. Det er fakta. Godt. Det næste, det er meget tit, når vi får en forbindelsesanmodning, der går vi lige ind og tjekker profilen ud. Det gør vi enten før eller efter, vi har accepteret den her LinkedIn-forbindelsesanmodning, og det vil sige, at antallet af LinkedIn-besøg, den stiger altid, når vi sætter en automatisering i gang. Det næste er, at dem, der så har accepteret, de får en høflig takkebesked fra os, som er en tak, fordi du har accepteret min anmodning. Her er der en høflig præsentation af, hvem jeg er. That's it. Altid totalt chill, nede på jorden, call to action. Vi laver aldrig hardcore call to actions. Og herfra, der kan folk lidt tage nogle forskellige veje. Der er nogen, der går tilbage på din profil. Det er mega vigtigt at vide, fordi her der skal der ligge det, som jeg kalder konverteringscontent. Og det er ikke særlig meget. Der skal ligge mellem 3 til 5 posts, som er dygtige til at konvertere de personer, der så kommer tilbage til din profil. Andre, de laver en ud af to ting. Enten så indleder de en samtale, og igen ud af de 70 opsætninger, jeg har lavet, der er der en gennemsnitlig reply rate på over 20%. Det er det gennemsnittet. Så når dem, der aldrig svarer, og dem har jeg altså en del af, som bare hopper direkte ind på hjemmesiden, bliver derinde, finder det interessant, og så booker de direkte og tager et introkald med mig. Sidste år, der havde jeg over 500 introkald, og mange af dem nåede jeg slet ikke at snakke med. Det var først, når jeg begyndte sådan at gå igennem og se, hvem er den her person, som jeg skal møde med. Og jeg kunne se, at jeg har sendt dem en automatiseret besked. Jeg har bare aldrig nogensinde snakket med dem. Så det synes jeg var mega fedt. Så det vil sige, det er altså lige præcis sådan, vi gør med automatisering. Det er hele forløbet. Så simpelt er det, og så kompliceret er det på samme tid. Men det er i hvert fald sådan, vi gør.